Velkommen til vores kanal. Dagens historie er ikke bare en historie. Den minder os om noget, vi alle har glemt. Intet er umuligt. Ikke hen, hvis dit hjerte er stædigt. Ikke hjem, hvis din drøm brænder stærkere end dine undskyldninger. I dag fortæller vi dig om en drengs stærke og uforglemmelige rejse. Han kom ikke fra en stor by, han var ikke rig, og han havde ingen støtte. Han havde intet, bortset fra én ting. En drøm, der nægtede at dø. Dette er ikke bare en fortælling. Dette er en kamp mod skæbnen. Det er historien om en dreng, der gik fra nattevagt til softwareingeniør. Denne historie vil ryste dig. Den vil løfte dig. Og den vil ændre dit syn på dit eget liv. Efter denne historie vil du aldrig mere sige, det kan jeg ikke. Jeg lover dig, at hvert sekund af historien er det værd. Mit navn er Jonas. Jeg blev født i en støvet lille by, hvor folk ingen drømme havde. De tilpassede sig bare. Gaderne larmede, husene var trange, og himlen virkede uden plads til folk som os. Jeg voksede op i en middelklassefamilie, som ingen ville lave film om. Vi var ikke fattige, men vi var altid tæt på. Min far var en træt mand. Han arbejdede 12 timer om dagen som mekaniker, med olierede hænder og krum ryg. Han klagede aldrig, men man kunne mærke stilheden i hans øjne. Min mor var ryggraden i det hele. Hun stod op før solopgang, pakkede madkasser og ordnede regninger. Hun sørgede for, at vi smilede, selvom hun ofte sprang måltider over. Vi boede i et lejet etværelseshus. En lille ventilator, en dryppende vandhane og en drøm i mit bryst, som virkede for stor til væggene. Nogle gange, når alle sov, sneg jeg mig ud på badeværelset og stirrede i spejlet. Jeg ledte efter tegn på storhed i mit ansigt, noget der skilte mig fra de andre. Min mormor sagde engang, at jeg havde øjne som en konge, men i det flakkende lys fra den nøgne pære så jeg kun en tynd dreng med store ører. Der var også et ar over det venstre øjenbryn, hvor min bror engang ramte mig med en legetøjsbil. Jeg husker, hvordan jeg hver aften stod i vinduet og så folk køre forbi i deres skinnende Mercedes. De lå med deres familier, hørte musik og rullede vinduerne ned. Hvad gjorde de rigtigt, som vi ikke gjorde, og ville jeg nogensinde sidde i sådan en bil? Mens andre børn legede udenfor, havde jeg en anden lidenskab. Jeg gik 3 kilometer til et lille netcafé og så skærme, kode, digitale verdener og skabere. Ejeren, fru Hansen, en gråhåret kvinde med tykke briller, lod mig se gratis, når der var få kunder. Hun drillede venligt. Den lille programmør er tilbage. Dengang hørte jeg for første gang ordet softwareudvikler. For mig lød det som magi. Disse mennesker brugte ikke værktøj, men deres tanker. De skabte ting ud af ingenting. I det øjeblik besluttede jeg at blive en af dem. Jeg brugte timer på noter, skrev ord, jeg ikke forstod og søgte mønstre i koden. Selvom jeg ingen computer havde, intet internet hjemme, dårligt engelsk og ingen kontakter, troede jeg stadig på det. Jeg troede på noget, jeg endnu ikke kunne røre. Min mor syede en taske til min voksende bunke printede artikler og noter, reddet fra caféens skraldespand. Men drømme betaler ikke huslejen. I vores lille lejlighed blev snakken om penge oftere og mere stille. En nat hørte jeg mine forældre hviske om mig. Han er en god dreng, men vi har ikke råd til universitetet. Måske skal han tage jer til et job og hjælpe os. Væggene var tynde som papir, så deres ord trængte gennem mørket. Jeg græd ikke, jeg skreg ikke, men noget i mig gik i stykker. Hvordan jagter man en drøm, hvis ens forældre går ned? Tanken fulgte mig i dagvis, mens jeg så min far komme hjem med ømme hænder. Min mor syede stadig tøj langt efter midnat. Som 17-årig traf jeg et valg, der vendte alt.
Jeg lagde drømmen væk og tog en vagtuniform på. Den brune uniform var 2 numre for stor. Sikkerhedschefen, Højer Jensen, lærte mig at binde slipset korrekt. Du vokser ind i den, sagde han og klappede mig på skulderen. Jeg blev drengen, der engang ville forme fremtiden, men nu bevogtede den udefra. Hver aften stod jeg foran en høj glasbygning. Indenfor sad folk i kølige kontorer, skrev kode, udviklede apps og levede mit drømmeliv. Gennem de store ruder så jeg dem ved whiteboards. De gestikulerede ivrigt og lå som troldmænd, jeg aldrig ville tilhøre. Udenfor stod jeg stille i kulden med min kedelige brune uniform og en træpind. Nætterne var lange og ensomme, kun brudt af et nik fra en sen medarbejder. I lommen havde jeg stadig en krøllet seddel med gamle kodelinjer. Når månen stod højt, hviskede jeg, Jonas, det her der er kun en pause, ikke enden. Om natten stod jeg tavs foran de lysende kontorer. Mens verden sov, var jeg lysvågen. Men ikke kun for at holde vagt. Jeg var vågen for at se, lære og bygge en fremtid, som ingen troede mulig for mig. Bygningen, jeg bevogtede, var fuld af softwareingeniører. Folk, der havde alt af, hvad jeg ønskede. Hver nat gik de selvsikkert forbi mig med laptops i rygsækken, kort på brystet og mål i blikket. For dem var jeg kun vagten. Nogle så mig ikke engang, andre nikkede. Ingen af dem vidste, at jeg studerede dem, ikke dem, men livet jeg ønskede. Jeg havde en lille brugt smartphone. Den kunne ikke engang køre spil. Batteriet holdt knap 2 timer, men den havde én ting, jeg behøvede, YouTube. I hver pause sad jeg i et hjørne af parkeringspladsen og søgte. Hvad er programmering? Hvordan bliver man softwareudvikler? Hvad er JavaScript? HTML-guide for begyndere. Nogle gange tog det flere minutter at indlæse videoerne. Nogle gange forstod jeg ikke et ord, men jeg stoppede aldrig, fordi hver video føltes som en nøgle. En nøgle til en dør, der stadig var lukket for mig. Jeg havde ikke råd til wifi, så jeg brugte natdata til at hente gratis kodnings-pdf'er. Om morgenen efter nattevagten læste jeg dem ved stearinlys. Jeg sov 4 timer om dagen. Mine øjne brændte. Mit hoved gjorde det ondt. Men min drøm viskede videre. Jonas, giver du op nu, vil du aldrig tilgive dig selv. Folk lå af mig. Min slægtninge sagde, han er bare en vagt. Han må acceptere det. Mine venner sagde, du er ikke klog nok til software. Min far sagde, søn, nogle drømmer, andre overlever. Vi har ikke tid til drømme, vi mangler penge. Jeg svarede ikke, jeg nikkede bare, men indeni gav jeg mig selv et løfte. En dag vil jeg vise dig, at overlevelse ikke er den eneste mulighed. En nat blev det hele for meget. Jeg havde ikke sovet i 2 dage. Jeg forstod ikke en eneste kodelinje. Jeg var sulten, træt og ensom. Under det hårde kontorlys stod jeg med min stok og græd stille. Kun for tårer faldt på uniformen, mens drømmen virkede alt for fjern. Mine øjne brændte efter timer foran skærmen. Bogstaver og tal flød sammen som et sprog, jeg aldrig ville mestre. Jeg hviskede, er det virkelig umuligt for en som mig? Den nat gik en mand tidligt ud af kontoret. Han var en af ingeniørerne, ung og selvsikker. Hans hænder var rene, neglene velplejede, hænder, der aldrig havde kæmpet for at overleve. Han så mig sidde med en notesblok og stoppede. Hvad laver du? Spurgte han. Hans stemme lød ikke nedladende, men nysgerrig, som om jeg var en gåde. Jeg kiggede op og sagde, jeg prøver at lære at programmere. Ordene var tunge som et hemmeligt forbudt ønske. Han holdt en pause og smilede så. Det er virkelig modigt, mand. Han lå ikke. Han ignorerede mig ikke. Han respekterede det. Det øjeblik, den sætning ændrede alt for mig. Han viste mig, at jeg ikke var skør. Jeg var bare tidligt på den.
Fra den dag kom min energi tilbage, stærkere og skarpere. Jeg studerede endnu hårdere. Jeg stod også op om dagen for at læse mere. Solstrålerne gennem mit lille vindue blev nye venner. Jeg holdt op med at tænke på, hvad andre sagde. Jeg holdt op med at vente på støtte. Jeg blev min egen lærer, motivator og coach. Jeg indså, at intet er umuligt, men alt er først ensomt. Min hverdag var brutal. Nattevagter, kodetimer, intet universitet. Ingen mentor, ingen at tale med. Ensomheden var nogle gange så tæt, at jeg kunne røre den som et tæppe. Jeg var i en kamp, hvor ingen vidste, jeg blødte. Efter måneder med selvstudier besluttede jeg at bygge noget. En simpel hjemmeside, kun HTML og CSS. Jeg brugte 2 hele uger på at skrive koden. Nogle gange sov jeg ikke engang efter arbejdet, så sulten var jeg. Mine fingre skrev videre, selv når hovedet var ved at falde. Hver linjekode var et trappetrin mod en himmel, jeg endnu ikke kunne se. Til sidst klikkede jeg med rystende hænder på kør. Den crashede. Skærmen blev hvid. Fejl. Jeg prøvede igen. Ingenting. Alt jeg havde lavet var væk. Jeg havde glemt 1 linje kode, en simpel fejl. Og sådan forsvandt 2 uger fulde af håb. I 2 uger sad jeg efter hver vagt ved computeren med brændende øjne. Mine kolleger sov eller hyggede sig med venner. Den nat gik jeg ikke hjem. Jeg satte mig på de kolde betontrapper foran bygningen, jeg bevogtede. Hovedet hang, øjnene var røde, hjertet knust. Nattehimlen over mig var skyfri og ligeglad. Jeg tænkte igen og igen. Måske har de ret. Måske er det ikke noget for mig. Måske er nogle mennesker altid vagter. Min onkels ord rungede i mit hoved. En drømmer som din far får aldrig succes. Jeg følte mig ikke som en helt. Jeg følte mig som et spøgelse, usynligt og ligegyldigt i verdens store maskine. En uge senere rakte min far mig en slidt, krøllet kuvert. Det virkede som om han havde båret den længe og tøvet. Indeni lå en brochure fra en lokal fabrik, der søgte fuldtidsfolk. Hjørnerne var bøjet, farverne falmede. Han sagde med lav, næsten undskyldende stemme: "De betaler flere kroner om måneden. Ingen nattevagter. Måske er det bedre for dig." Hans øjne undgik mine og stirrede på væggen bag mig, hvor malingen skallede. Jeg blev ikke vred. Jeg forstod ham. Han dræbte ikke min drøm. Han prøvede at brødføde familien som altid, med bøjet ryg og hårde hænder. Senere den aften gik jeg ind på mit lille værelse med den knirkende seng. Skrivebordet vaklede, men en klar tanke fyldte mig. Hvis jeg giver op nu, skal jeg resten af livet forklare, hvorfor jeg ikke prøvede hårdere. Jeg holdt ingen tale. Jeg lagde ingen motiverende opslag på sociale medier. Jeg græd ikke igen. Jeg åbnede min laptop igen. Jeg skrev koden om, linje for linje. Jeg læste grundigere, tjekkede hvert semikolon og hvert bogstav. Jeg testede blok efter blok, til fingrene blev følelsesløse af tastning. Jeg lærte på den hårde måde gennem hver fejl og hver frustration. Man kan fejle og give op, eller fejle og blive klogere. Anden gang virkede hjemmesiden. Den var lille, grim, enkel, men den virkede. For mig var den min Mercedes, min sejr, mit første skridt ind i en ny verden. Nu havde jeg beviset håndfast som en sten, at jeg kunne klare det. Så traf jeg en modig beslutning, måske den mest modige i mit liv dengang. Jeg begyndte at søge praktik og juniorjobs med rystende hænder og bankende hjerte. Uden eksamen, certifikater, forbindelser eller flydende engelsk, sendte jeg ansøgninger til over 80 firmaer. Hver ansøgning var et lille håb sendt ud i verden. Og ved du hvad? Jeg fik kun afslag hvert et lille stik, men intet dødeligt. Nogle svarede ikke. Deres tavshed var højere end i ethvert nej.
Nogle skrev, jeg var underkvalificeret i høflige standardsvar. Nogle lå ikke direkte, men mellem linjerne. Men et firma, et eneste blandt alle svarede, din baggrund er usædvanlig. Lad os tale om det. 5 ord, der ændrede mit liv. Dette ene svar var min port. Ikke til målet, men til næste fase af kampen. I 7 dage øvede jeg foran spejlet, så interviews skrev svar og gentog hver sætning igen. Mine fingre var ømme af at skrive, min stemme hæs af øvelse. I mine drømme svarede jeg på spørgsmål, som ingen havde stillet. Da dagen kom, tog jeg min vagtuniform på, fordi jeg ikke ejede en pæn skjorte. Uniformen lugtede af sved og billigt vaskemiddel, af lange nætter og tabte håb. Knappen i kraven pressede mod mit adamsæble som en tavs bebrejdelse. Intervieweren så på mig og spurgte, fortæl mig lidt om dig selv. Hans øjne gled over min uniform og hvilede kort på firmalogoet på min brystkasse. Jeg gav ikke et poleret svar. Jeg sagde bare sandheden. Jeg er vagt, men hver nat lærer jeg kode, fordi jeg vil blive noget, ingen her kender. Mine hænder rystede under bordet, men min stemme var stabil. Der var 5 sekunders stilhed i rummet. 5 sekunder, hvor jeg hørte vægurets tikken, klimaanlæggets summen og mit blod suse i ørerne. Så sagde han, du er ikke, hvad vi ventede, men du er præcis, hvad vi søger. Ordene hang mellem os som en uventet gave. De ansatte mig som praktikant uden løn. Papirerne, jeg signerede, var mere værd end nogen lønseddel, jeg før havde fået. Men det var første gang, jeg trådte ind i et tech-kontor, ikke som vagt, men som lærling. Det var øjeblikket. Jeg var stadig fattig, stadig træt, stadig usikker. Mønterne i lommen talte jeg nu 2 gange, før jeg købte kaffe. Men nu havde jeg en stol, et bord og en bærbar, som ikke var min. Tastaturet under mine fingre føltes som et instrument, jeg endelig måtte spille. Drømmen var, at jeg for første gang ikke kun så verden udefra. Jeg følte, jeg hørte til. Glasvæggene, som jeg før kun så igennem, var nu døre, jeg kunne gå igennem. Jeg husker stadig den første dag. Morgensolen faldt gennem de store ruder og malede gyldne firkanter på gulvet. Jeg gik ikke ind via vagtskuret, men gennem hovedindgangen. Ingen stav i hånden, ingen uniform på ryggen, kun en billig skjorte og ild i hjertet. Skjorten havde jeg strøget 3 gange aftenen før, til kraven lå perfekt. Folk, der engang gik forbi uden at se mig, sad nu i møder ved siden af mig. De nikkede, når jeg talte, som om mine ord pludselig vejede mere. Men det var ikke let. Fagtermer regnede ned som hagl, og jeg måtte ofte studere dobbelt så længe om natten. De gav mig et skrivebord, en computer, et team. Skrivebordet stod i et hjørne, computeren var langsom, og teamet vidste ikke, hvad de skulle med mig. Pludselig befandt jeg mig midt i den drøm, jeg før kun så fra parkeringspladsen. Men drømme er ikke altid blide. De er skarpe. De skærer dig, hvis du ikke er klar. Hver dag var som en kamp mod en ny modstander, hver opgave som et puslespil uden vejledning. Men jeg havde ikke øvet i 7 dage for at give op ved første forhindring. Hver dag kæmpede jeg mod frygten for at blive afsløret som bedrager. Jeg var usikker på mit engelsk og på min evne til at tale. Jeg skammede mig over tøjet, min fortid og presset for at bevise mig. Mine kolleger havde grader fra kendte universiteter, indrammet i guld på deres vægge. De havde certifikater med deres navne i elegant skrift. De forstod alt hurtigere, som om de talte et sprog, jeg ikke kendte. Jeg googlede ord i toiletkabinen i frokostpausen, så jeg ikke virkede dum. Mine hænder rystede ofte over tastaturet, når jeg prøvede at følge deres tempo. En dag spurgte en senioringeniør mig ved frokosten.
Han drejede sin dyre fyldepen mellem fingrene. Hvor har du studeret? På hvilket universitet? Rummet blev pludselig stille. Samtalerne omkring os forstummede, eller måske bildte jeg mig det ind. Jeg tøvede. Mit sandwich blev tørt i munden. Til sidst sagde jeg, jeg har ikke studeret. Før var jeg nattevagt. Stilheden bagefter føltes som et tordenvejr over en åben mark. Nogle virkede imponeret. Deres øjenbryn løftede sig lidt. Andre virkede forvirrede, som om jeg talte et fremmed sprog. En nikkede bare og gik, mens hans stol skrabede mod gulvet. Den dag indså jeg noget, mens jeg så på deres ansigter. Verden kan åbne en dør for dig, nogle gange kun på klem. Men du skal bevise, at du fortjener at blive inde. Du må vise, at du ikke er en ubuden gæst. Den nat kunne jeg ikke sove. Måneskinnet kastede lange skygger i mit lille værelse, mens jeg lå rastløs. Jeg gik tilbage til mine gamle vaner. Jeg øvede interviewspørgsmål, til stemmen blev hæs. Jeg så avancerede videoer, til øjnene brændte. Jeg læste dokumentation igen og tog gratis kurser med dårlige undertekster. Jeg vidste, at det ikke var tid til hvile. Det var tid til at blive urokkelig, hård som den beton, jeg engang patruljerede på. Jeg stoppede med at sammenligne det, andre havde, og jeg manglede. Jeg begyndte at fokusere på det, jeg kunne gøre. Jeg holdt op med at forklare, hvor jeg kom fra. Jeg handlede for at vise, hvor jeg var på vej hen. Efter 3 måneders praktik, der kom jeg tidligt og gik sent hver dag. Så fik jeg en lille opgave at rette en fejl i et live-produkt. Det var kompliceret som et labyrint af kode og logik. Andre havde prøvet og var fejlet. Deres frustration hang stadig i luften. Min chef sagde med en tone af mere medlidenhed end tillid. Prøv, hvis du vil. Intet pres. Jeg sagde hverken ja eller nej. Ordene satte sig fast i halsen på mig. Jeg tog bare koden med hjem på et USB-stik. Det føltes tungt i lommen. Jeg studerede i 2 dage uden pause. Mine naboer må have troet, jeg var forsvundet. Jeg analyserede fejlen som en detektiv, der løser en svær sag. Jeg læste fora til bogstaverne flød sammen. Jeg lavede tests, sad fast i logiske blindgyder og græd af frustration og træthed. Jeg prøvede igen og igen, til fingrene blev følelsesløse, og til sidst løste jeg det. Manageren sagde ikke meget, da jeg viste ham løsningen. Han smilede bare, et næsten usynligt træk i mundvigen. Så sendte han min kode til CDO'en. Da jeg forlod bygningen den aften, ramte kølig luft min varme hud. Jeg kiggede op mod himlen. Jeg så de første stjerner ved horisonten og hviskede, ser du, jeg bliver ikke ude for evigt. For første gang i lang tid følte jeg, at jeg havde ret til at være inde. Et par uger senere blev min praktik til et lønnet job. Det var ikke meget, kun et par 100 kroner. Men da jeg så pengene på min konto, græd jeg. De penge var ikke bare løn. De var et bevis på, at min smerte ikke var forgæves. Mine nætter havde ikke været spild. Min ild havde ikke været dum. Min drøm havde ikke været umulig. Efter mange måneder vendte jeg hjem. Samme hus, samme dryppende hane, samme lille køkken. Men noget var anderledes. Da min far så mig, spurgte han intet. Han sagde kun, du ser anderledes ud. Jeg åbnede tasken og gav ham min første tjek. Han græd ikke, men hans hænder rystede. Han så på mig og sagde ord, jeg aldrig glemmer. Jeg troede, din drøm var for stor. Men måske var jeg bare for træt til at tro. Der var ingen fest, ingen stor melding, ingen opslag på nettet. Men inde i mig sluttede en krig. Jeg var ikke længere drengen foran bygningen. Jeg var nu en del af fremtiden. Årene gik. Vagtuniformen, der engang dækkede min smerte, ligger nu foldet. Den er urørt, men aldrig glemt. I dag er jeg fuldtids softwareudvikler, ikke vagt. Jeg arbejder ikke i et lille firma.
Jeg har ikke en midlertidig kontrakt. Jeg sidder i et af verdens førende selskaber. Jeg skriver nu kode, der når millioner. Jeg leder teams, der bygger globale produkter. Jeg vejleder praktikanter, der sad, hvor jeg sad. Jeg går gennem lufthavne med min laptop i tasken. Mit skridt er nu sikkert. Når jeg ser i spejlet, ser jeg intet geni. Jeg ser en kæmper. Nogle gange besøger jeg den gamle bygning, jeg engang bevogtede. Jeg står ved porten, hvor jeg før stod med en stok. Jeg ser en ny vagt komme ind. Søvnig og stille. Næsten ingen lægger mærke til ham. Jeg smiler til ham. Jeg ved, at under uniformen gløder måske en ny drøm. En nat arbejdede jeg sent og programmerede. Jeg modtog et opkald fra min far. Hans stemme var lav. Jeg viste alle på arbejdet dit foto i dag. Jeg sagde til dem, at det er min søn, en softwareudvikler. Han holdt en pause og sagde, du gjorde mig stolt, Jonas, men endnu mere gav du mig troen tilbage. Jeg kunne ikke tale. Jeg græd bare. For første gang reddede min drøm ikke kun mig. Den helbredte min familie. Jeg begyndte at skrive min historie. Ikke for at blive berømt, men for at give børn som mig et bevis. Jeg kaldte den drengen, der stod udenfor, for det var mig. En dreng uden for verden stod og så gennem glas. Han troede, at han måske kunne finde en vej ind. Ved du, hvad den egentlige lektie er? Det handler ikke om at blive rig. Det handler ikke om at bevise haters noget andet. Det handler ikke om succes. Det handler om ikke at lade verden sige, at din drøm ikke er din. For jeg har lært dette. Talent hjælper. Penge hjælper. Støtte hjælper. Men den sande kraft ligger her. Et sind, der nægter at give op. Et hjerte, der rejser sig igen og igen. En sjæl, der er ligeglad med, hvor længe det tager. Nu, efter alle disse år, ser mit liv ikke ud som før. Drengen, der engang talte mønter, tjener nu en løn, han før troede var umulig. Ikke luksus, ingen millioner, men nok til at kunne ånde. Nok til at stå rank og sige, jeg kom så langt. For min første rigtige løn købte jeg ikke dyre klæder. Jeg pralede ikke. Jeg købte ventilator, god seng, telefon til forældre og mad uden at kigge på priser. Det øjeblik, hvor min mor smilede uden bekymring, det var rigere end enhver bil. År senere købte jeg min første bil, intet særligt. Da jeg fik nøglerne, rystede jeg. Jeg huskede drengen, der så Mercedes passere og spurgte, om livet ville vælge ham. Den dag valgte livet mig. Ikke fordi jeg var heldig, eller fordi det var let, men fordi jeg ikke gav op, da det blev svært. Og der forstod jeg sandheden. Kampe ændrer dig stille, mens succes råber højt. Nu har du hørt historien. En dreng, der intet havde, og som beviste, at intet er umuligt. Men det er ikke kun en motiverende fortælling. Det er ikke fiktion. Det er historie. Jeg vil nu vise dig virkelige mennesker, der led og blev hånet. Folk fik at vide, at de ikke kunne klare det. Alligevel ændrede de verden. Neil Armstrong, det første menneske på månen. Vidste du, at nogen engang sagde til ham, at rumfart var umulig? Han lyttede ikke. Han rørte ikke kun månen. Han gik på den. Albert Einstein. Som barn kunne han ikke tale ordentligt, før han blev 4 år. Hans lærer sagde, han aldrig ville blive til noget. Men han ændrede fysikkens lov for altid, fordi storhed ikke beder om lov. Thomas Edison fejlede 1000 gange, da han prøvede at opfinde pæren. Da folk lå ad ham, sagde han, jeg har ikke fejlet. Jeg har bare fundet 1000 måder, der ikke virker. I dag ser verden lys, fordi en mand nægtede at blive i mørke. Lyt godt efter, min ven. Folk vil prøve at stoppe dig. De vil sige, du er ikke klog nok. Du er for sent ude. Du kommer fra det forkerte sted. Det er urealistisk. Når de siger det, så ser dem i øjnene og siger,
Hold mund. Dette er mit liv, min vej, min drøm, ikke din. Ja, der kommer svære situationer. Ja, der kommer dage, hvor dine hænder ryster og dit hjerte brister. Ja, du vil græde alene. Ja, verden vil ignorere dig. Men ved du hvad? Verden ignorerer sig, indtil den ikke længere kan ignorere dine resultater. Husk det, min ven. I dag er kampens tid, men i morgen kommer tid til sejr. Så græd ikke, fordi det er hårdt. Giv ikke op, fordi det er ensomt. Stop ikke, fordi det går langsomt. Bliv i stedet højere og bedre. Bliv besat, for intet er umuligt. Og hvis ingen tror på dig, så tro dobbelt så meget på dig selv. Dette er ikke bare en video. Dette er et vækkeur. Hvis denne historie får dit hjerte til at slå hurtigere, så giv et like. Del den og skriv en kommentar nedenfor. Jeg vil aldrig give op. Glem ikke at abonnere på kanalen. Den er her for at bygge dig op, ikke kun for sjov. Intet er umuligt. Gå nu ud og bevis det.